Prøv lige at se. Hvad er det, vi har lavet? Vi har lavet sådan nogle der har øjne og sådan nogle der mund. Det vil sige, at jeg faktisk skal møde kl. 11. Så selvom vi egentlig kun har været op en time, så har vi mega god tid. Har vi aldrig af. Er det, hvad laver du, Zoe? Hvad er det? Hammer. Du hammer, ja. Jeg skal på mamma, og så kører jeg lige pigerne til, så kan jeg nå at lige komme hjem igen. Og Hailey, hvad laver du? Ja, jeg laver med gurlig gris. Det må man sige ja til. Det er gurlig himlen, hvis du kan lide sådan noget. Alt vores gurlig gris. Så det er dit armbånd, ja. Så det er min sene fredag her, og vi tager lige en chill morgen. Mad er det, vi vil. Fredag eftermiddag. Vi er lige kommet hjem, jeg tror, jeg er i en halv time. Og se, vi gik faktisk direkte ud i haven, hvilket er helt fantastisk. Helle ville gerne lege i sandkassen. Og jeg så, at vi gerne får fast på folk i dag. Se, jeg har lige sådan en gammel lysskede her. Bare lige gået lidt op og lige tulle rundt. God fredag. Nå. Hvad skal I lave her i weekenden? Jeg ved faktisk ikke helt egentlig, så har vi både planer og ikke har vi ikke planer. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvad skal ske, men jeg ved, at i næste uge på mandag. Er det mega hårdt? Ja, du går. Det er hårdt arbejde. Jeg får mandag, jeg blev indlagt på hospitalet. Så jeg vil ellers ikke gerne have, det var en hyggelig weekend. Der bliver det lidt hårdt for den unge dame der. Men okay. Så er det ikke, hvad skal lave. Men så tager vi en hyggelig fredag. Så skal jeg lægge aftensmad og bare hygge. Så trænger den her. Hvis lige til en gang vaske. Det er ikke godt nok beskidt. Så nu prøver vi lige her, så vi kan få den vand her. Så er jeg på vej ud, vi sover stadigvæk. Det har vi stadig. Nu prøver vi. Ej, hvor ser det godt ud, Zoe. Mm. Er du god til at hjælpe mig? Ja. Hvad? Den bliver så fin ren. Åh, hej. Er du der? Ja. Ja. Der var det. Ja, nu har jeg lige været oppe ved Hailey, selvom hun også vil med ned og have spil, for den trænger jo virkelig. Men så vil jeg komme med tøjet og hjælper mig nu. Så det er jo ikke, det er klart, det er jo kun skønt. Er du ved at hjælpe med at vaske bil? Ja. Hey, vi vasker og vasker og vasker og vasker og vasker og vasker. Og den bliver så fin. Hej så. Ja, det er også din tur nu, så sig, nu er det min tur, Zoe. Nu er det min tur. Så blev det Haileys tur, ikke også? Hov, læg den op på bænken, skat. Vasker du også bilen nu? Ja. Gå bare rundt om bilen, og så tag den der slag. Den der vej, ja. Kan du også putte vand på derhen på siden, Hailey? Prøv at se, prøv herhen, hvor Zoe er. Den trænger til at blive vasket lige herhen. Kunne du putte vand på derhen? Okay. Jeg skal lige bruge den lidt, så får du den. Er bilen simpelthen blevet pusset op her? Det trængte den godt nok til. Især hernede var den bare sort, sort, sort. Så nu er vi klar til at køre bilen ud, men vi nupper lige en handle ind. Tur, ikke også, Pia? Vi skal lige handle ind. Men faktisk har vi vasket bilen. Det var lige det, jeg var ved at fortælle, kammerat. Vi har lige vasket bilen, og den er blevet så flot. Er det ikke rigtigt? I er gode til at hjælpe mig? Og vi har vasket
sammen med dig. Det er rigtigt. I var så. Og prøvede på bilen. Ja, I var gode. Tak for hjælpen. Ja. I var på. Så Mia, ja. Ja, velbekomme. Tak for hjælpen. Tak for hjælpen. Men hun blev liggende i sengen til 8-tiden, hvor at jeg tog den, og der var den 39-8. Det var bare det, der ikke måtte ske, fordi hun nu skal MR's gerne til her på tirsdag, vi skal indlægges, og hun må ikke være syg. Så hun har simpelthen været syg nu i, ja, i 2-3 uger, tror jeg faktisk, det er nu. Simpelthen. Men ja, så vi tog til vejlægen, han kunne ikke finde nogen grund til, hvorfor hun havde feber, hvilket jo på en måde meget godt, men også frustrerende, fordi jeg går nu væk feber. Så vi er med at have en ny pille, så vi kan få slået den der feber ned, men lige nu virker hun faktisk stadig. Men vi gjorde det lige lidt bedre ved at de hurtigt skylde til Rose Tov og få ind. Jeg ved ikke, om man kan se det, men hun tager og spiser ind. Hvor din is han, sorry? Hun er helt væk. Hun er helt blevet helt glad. Hun elsker Dr. McStuffins som lille. Det er hun blevet på at gøre igen. Så ja, det er sådan set det. En is kan gøre underværker. Nu skal vi bare hjem. Jeg ved ikke, om vi springer luren over, hvad vi gør, men jeg tror, vi tager det helt stille og roligt. Prøv lige at se. Hvad er det, vi har lavet? Vi har lavet, så er nogen, der har øjne og sådan, hun er mund. Vi har set, hvordan I skal se ud til første alarm. Det er sådan, I skal se ud. Er det ikke rigtigt? Ja. I vil gerne være klovne, men I vil ikke være ens. Haley har sådan en lille klovnepigkjole på, og Zoe har sådan nogle klovnebukser på og en klovnetrøje. Men det var lige før, vi ikke kunne få de der par rykker på. I er for store til dem faktisk, ikke også? Men I er mega seje. Må jeg se jer i hovedet? Ej, hvor er I fine. De sødeste klovne. Og det ligner faktisk, at jeg har malet Zoe hvid i hovedet. Men det har jeg faktisk ikke. Hun har bare feber og er egentlig slet ikke på top. Hun er bare helt bleg i forhold til Haley. Haley, prøv at kigge på mig. Zoe ligner bare en, der er blevet malet helt hvid i hovedet. Men det er hun ikke. Det, der kommer sådan en tutorial om, hvordan man lige maler den der fine, fine ansigtsmaling her til pigerne. Der vil vi lige filmet. Den kommer her på min anden kanal, Nadja Witt Create. Så nu skulle vi lige... Vi skulle lige øve, hvordan vi gjorde til første larm. Og så siger jeg, så fine. Se, de her armbånder har mig og mor lavet. Tak fordi I så med. Er hun YouTuber eller hvad? Tak fordi I så med. Giv os et like. Tak fordi I så med. Giv os et like. Tak for dig. Hvis I synes, vi er søde. Med. Nå. Det var ikke god. Ja, jeg vil sige, at vi så er vokset med et kamera i hovedet. Jeg er vant til at sige, giv os et like og abonner på kanalen og alt det der. Så det er de vist alt for. Vent lidt til. Så er vi begyndt at male vores fastelavnstøj. Er det ikke rigtigt, Haley? Jamen, det er blå og lyserød. Ja, vi har sådan noget glimmermaling. Ja. En gang kan det netto, tror jeg. Og du malede som en klovn jo, fordi vi lige har sminket dig som en klovn. Vi skulle lige øve, hvordan fastelavnstøj skulle se ud. Og jeg kan se ud som her. Må se? Ej, hvor bliver det fint. Og nu var vi lige ved at pynte den her tynde lidt mere fra sidste år. Og hende er, hun har selvfølgelig fået mega høj feber igen. Det er noget rigtig, rigtig møg. Så nu hygger vi bare ind i det her mega meget regnvejr. Hvad, Haley? Det er mega meget regnvejr, der er udenfor. Ja, bliver det en flot tynde? Jamen, du må også godt male hernede på siderne, hvis du vil. Det må man ikke. Nå. Man kan ikke rigtig så godt se det der maling, vi maler med, men det er meget sjovt. Ja. Det er sådan en lidt mærkelig maling. Nej, så kan jeg ikke mærke.
Nej, det er det faktisk ikke.